Heise! Mit navn er KK, altså Kalle Kodreng. Det er mit navn, Kalle Kodreng. Du ved ham med de blanke støvler. Og det var mig, der råbte lige før. Sådan gjorde vel altid ude på prærien, da jeg var ung. I gamle dage. Jeg har aldrig nogensinde været bange for noget. Aldrig! Aldrig! Ikke for noget. Det er også derfor, jeg altid blev valgt til de allerhårdeste job. Dengang er der så, der var rigtige cowboyder til. Rigtige cowboyder. Jeg har min dagbog her lige ved siden af. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle dig noget om de allerhårdeste og mest fantastiske oplevelser, jeg nogensinde har været ude for. Ja. Se, det var en gang for mange, mange år siden, at vi var en flok cowboyder, der som jeg altså havde fået besked på, at vi skulle bringe en meget kostbar ladning guldklumper gennem indianernes land og hen til et fort, der hed Fort Skohorn. Det hed Fort Skohorn. Fort Skohorn hed det. Og vi skulle helst bringe guldklumperne gennem indianernes land, så de altså ikke fik fat på dem. Det skulle vi. Og vi havde ikke nogen heste. Vi havde overhovedet ikke nogen heste, men vi havde en masse tasker, som vi skulle have guldklumperne proppet ned i.